Jeg synes, at Maniac er en lille fin genistreg og en blanding af hele lydsiden og noget ninja. Alt det visuelle, samtidig med historien, er så stærkt. En lille smule gammel computerspil. Man bliver suget ind. Det er helt gode sci-fi. Det er ikke som om, at der er nogen, der prøver at fodre mig. Og jeg griner sikkert på de forkerte tidspunkter. Men det er det, der gør det til min serie. Jeg er i tvivl om det, hvad det er, jeg føler der. Fordi først tror jeg faktisk, at han skal dø, fordi jeg tror, at han bliver kvalt. Og så pludselig snaps den ud, og så står han med sådan en suitbox, hedder det så, ikke? Står der så på skærmen. Det synes jeg simpelthen var ubehageligt. Nå. Allermest excited tror jeg nok, jeg har været. Nej, tror jeg. Jeg ved, at det har 100% været VR-scenen. Jeg synes, det er så spændende. Altså, jeg kan godt forstå, hvis der er røget noget excitement ind på kontoen, når Emma Stone har været billedet. At se hende med en smøg i kæften, det er for mig noget af det fineste, der findes. Hvordan min virkelighed er? Jamen, det er lidt, hvis man tager en appelsin, og så på den ene side stikker man flag i, og på den anden side, så stikker man lort i. Jeg tænker, at alle har deres egen virkelighed. Vi har alle sammen en forskellig forståelse af, hvad der sker. Men det er en god appelsin. Men der er bare både flag og lort.